Reformpædagogerne, som har rod helt tilbage til Grundtvig og Kold, er de toneangivende fra 30'erne og frem til 60'erne og i opbygningen af det, vi kalder den danske børnehavetradition. De tager udgangspunkt i barnets naturlige vækst, forstået som barnets erobring for egen udvikling. De går ikke ind for den frie vækst eller opdragelse, men for det dialektik mellem barnets frihed og selvstændighed, og er pædagogens ansvar som medstyrer og inspiration. En blanding af den laissez-faire opdragelse ved fri leg og den autoritære opdragelse. Det betød, at det var pædagogen, der bestemte. Pædagogens ansvar som medstyrer og inspirator. Efter 2. verdenskrig bliver børnehaverne mere og mere anset for at være nødvendige for skabelsen af gode samfundsborgere. Det er først skridt i en uddannelses- og udviklingsforløb, at børn får plads og rum til at udfolde sig som børn på egne præmisser. Dog er det stadig i 40'erne ikke almindeligt at gå i børnehave, fordi der ikke findes så mange institutioner. Dette årti stod i krigens tegn. Den 9. april 1940 fik Danmarks besøg af tyskerne, som vi ikke havde inviteret, da tyskerne tidligt om morgenen gik over grænsen. Mange husker nok de besættede år som de mørke år. Udviklingen gik i stå. Modstanden mod tyskerne startede ganske stille. Små drenge morede sig med at klippe telefonledninger over, så tyskerne ikke kunne kommunikere og dreje vejskilte, så de ikke kunne finde vej, men senere blev sabotagen mere alvorlig. Stadig var ganske små drenge med til modstanden. Nu handlede det først og fremmest om at indordne sig. Folk forsøgte at tilpasse sig en ny hverdag med stor mangel på stort set alle dagligvarer. På trods af krigen vokser antallet af daginstitutioner. I 1942 er der 459 forebyggende børneforsorgsinstitutioner. Under besættelsen kommer der også gang i oprettelse af ungdomsklubber. Der kommer også nye institutioner til. Ungdomsgården i Husum bliver indviet 1. februar 1944. I al hemmelighed af hensyn til tyskerne. Det er den første gang i Danmark af sin art med vuggestue, børnehave, fritidshjem og ungdomsklub samlet i en. I dag hedder den i øvrigt Smørhullet. Skolelærer og psykolog Jens Sieggaard bliver forstander på Frøbel-seminariet i 1941 som 31-årig og er på posten sammen med hustruen Kirsten Sieggaard indtil 1974. Han deltager ivrigt i debatten om børns vilkår og fremtid efter 2. verdenskrig og foreslår navnet samfundsbørnehave, fordi han mener, at deri ligger erkendelsen af, at børnehavens væsentlige opgave er at skabe gode samfundsmedlemmer. Jens Sieggaard beskæftiger sig også med børnehaverne og småbørnspædagogikken og betragtes som en af grundlæggerne af det, vi forstår ved børnehaver i dag. Han går ind for barnets forholdsvis ret til fri udfoldelse, et miljø indrettet for børn. Han er også fortaler for gode legepladser og er med til at introducere byggelegepladser. Han er en af de få danske pædagoger, der er kendt uden for landets grænser. Skrammellegepladser kom ud fra ideen om barnets ret til egen fri udfoldelse. Siden er navnet på disse legepladser ændret til byggelegepladser. Den første skrammellegeplads i verden blev åbnet i 1943 i Emdrup ved København. Skrammellegepladsen bliver åbnet den ene formiddag kl. 9:15, og der har været køligt, men på trods af dette begyndte børnene allerede at komme kl. 9:30, og i løbet af eftermiddagen rejste der sig 5 mere eller mindre flotte træhytter og stenhytter. Der blev lukket for skrammellegepladsen kl. 6 om aftenen, og der havde der allerede været over 900 børn. Ideen er, at børnene selv bygger legehuse af genbrugsmaterialer, saver, hamre og skaber det ud fra fri fantasi, og i øvrigt at lege med genbrugsmaterialer. Man er ude hele dagen, indtil der flere steder kommer et hus til indendørs aktiviteter. Disciplinen er mere løs end i børnehaverne. John Bertelsen er den første leder, og han kalder sin pædagogik skramologi og medarbejderne skramologer. I 1945 hæver befrielsesregeringen det offentlige bidrag til 70% af udgifterne. Ligesom der bliver indført tandlæge- og lægetilsyn i institutionerne, kommer der også regler for personalenomineringer og friplads. I 1949 er der omkring 30 fritidshjem, og de er åbne om aftenen. Det hvide snit fra mirakelbehandling til kæmpe fejl.
højrystende, besværlige og larmende patienter, skizofrene, psykopater, OCD, åndssvage, voksne, unge og endda børn. I alle grupper var blandt de mere end 4.000 danskere, der fik udført det hvide snit i perioden fra 1939 til 1983. Ved at kappe deres nervebaner i hjernen over, kunne man lægge en dæmper på urolige patienter, kontrollere dem, om de var udfarende og skabe en grad af ro på deres sindstilstand. Ofrene ændrede sig generelt set personlighed, det stoppede dog ikke brugen af indgrebet. Børn og unge i en unormal tid. Hvis man var barn eller ung under besættelsen, så levede man på nogle områder næsten et normalt liv. Man gik i skole, i biografen, arbejde, lege og havde venner og kærester. Men det var et normalt liv i en unormal tid. Besættelsen var det meste af tiden til stede som en dyster ramme om det, der skete, og det indgreb i livet på mange forskellige måder. Man mærkede besættelsen på de tyske soldater i gaderne og på mørklægningen. Man mærkede også besættelsen, når der om aftenen kom luftalarm, og man blev hævet ud af sengen og taget med ned i beskyttelsesrummet i kælderen, hvor man måtte sidde og halvsove indtil luftalarmen var forbi. Efter en nat med flere timers ophold i kælderen kunne det godt være hårdt at skulle op i skole eller i børnehave næste morgen. Mangel på næsten alt. Noget af det, som børn og unge dengang især husker, er alle de ting, der var mangel på. Cyklerne kørte dårligt, fordi der ikke var råd til at få slanger eller dæk. Der var mangel på stof og garn, så familiens tøj måtte gå i arv og sys om. Et gardin eller en dug kunne blive til en kjole. Fars jakkesæt kunne sys om til børnetøj, og en hullet uldtrøje kunne travles op, så man fik garn til at strikke strømper. I slutningen af krigen oplevede København det eneste store bombeangreb. Desværre blev bomberne udløst for tidligt og røg dermed ned i den franske skole, hvor mere end 100 børn blev dræbt. Den 9. april 1945 mindedes de danske døde på Rådhuspladsen. Nu var ingen i tvivl om, at tyskerne ville tabe krigen. 100.000 civile tyskere, mest kvinder og børn, blev sendt til Danmark fra det nu efterhånden udbombede Tyskland. De tyske flytningebørn blev installeret på de danske skoler, imens de danske skolebørn måtte finde andre steder at være. De kunne nu sidde i cykelkældre og få undervisning. Vores syn på dette årti, det var ikke nemt at være barn i krigens tid. Den var præget af frygt og en masse regler, men da børn ikke kendte til andet, har de jo tilpasset sig situationen.